I denne video vises, hvordan et generaliseret epileptisk anfald med bevidsthedstab, stivhed og rykninger kan se ud. De fleste epileptiske anfald går over sig selv, men når de varer for længe, skal de stoppes med anfaldsbrydende medicin som Stesolid. Karen, du har et anfald, så jeg sætter lige telefonen til her. Så lige holder øje med din tid. Du får også lige en pude ned under hovedet her. Og jeg kan se, at du skal have Stesolid. Det anfald har varet 3 minutter. Karen, nu er der gået 2,5 minutter, så jeg gør lige din Stesolid klar. Jeg kan se, der står 10 mg posen her. Så Karen, så er der gået 3 minutter, så nu gør jeg klar til at give dig noget Stesolid. Jeg vil nu vise, hvordan man giver Stesolid Klyksma. Du starter med at tjekke holdbarheden på præparatet. Så åbner du folieposen, tager Klyksmaen ud, vrider spidsen af. Så tager du bukserne af borgeren og stikker Klyksmaet ind i endetarmen, og den skal pege op mod navlen. Så presser du indholdet ind ved at trykke på tuben, og du fortsætter med at presse på tuben, imens du trækker den ud af endetarmen igen. Herefter klemmer du ballerne lidt sammen. Sådan gives Stesolid Klyksma. Jeg vil nu vise, hvordan man giver Stesolid rektalvæske. Man starter med at tjekke holdbarheden. Derefter tager man gummimembranet af her, putter rektalstudsen på. Så trykker man stemplet op til den ordinerede dosis. Derefter tager man bukserne af borgeren og sætter rektalstudsen op i endetarmen mod navlen. Og så trykker man præparatet ind stille og roligt. Herefter trækker man rektalstudsen ud igen, mens man klemmer let om ballerne. Sådan gives Stesolid rektalvæske. Og Karen, jeg lægger dig lige lidt rundt på siden her. Så skal du se, stikker dig lige lidt til, så ikke du ligger og fryser. Sådan. Så sidder jeg her og holder øje med dig. Jeg vil nu vise, hvordan man klargør Bucolam. Man starter med at tjekke dosis og holdbarhed. Derefter tager man hætten af. Vær opmærksom på, at der ikke sidder noget tilbage. Og så er Bucolam klar. Bucolam gives i mundhulen mellem tænder og kind. Halvdelen af dosis gives i den ene side, derefter den anden halvdel i den anden side. Så Karen, så er der gået 3 minutter. Så nu giver jeg dig lige din Bucolam.
Du får det halve her i den ene side, og det anden halve i den anden side, og så tager jeg lige og holder dig lidt her, så det virker som det skal. Og Gran, jeg lægger dig lige lidt rundt på siden her. Så skal du se, så dækker jeg dig lige lidt til, så ikke du ligger og fryser. Sådan. Så sidder